En af sidste uges mest delte historier var historien om 72-årige Tove Kjær Hansen fra Albertslund, som laver telefonfis med telefonsvindlere. Det er set næsten 1 million gange. Jeg kender personligt godt fornemmelsen af at være utrolig træt af telefonsælgere for eksempel. Men Tove, hun vælger en anden strategi, end jeg gør. Hun tager kampen op. Hun taler dem simpelthen ned, indtil de giver op. Altså det er mange gange, og det er i perioder. Altså så ringer de, og så kan de ringe 2-3 gange om dagen. Tove Kjær Hansen. Det her, det er indslaget fra DR.dk, hvor Tove, hun fortæller om, hvordan hun taler med de her telefonsvindlere. Og man ser så, hvordan det foregår. Telefonen ringer, hun tager telefonen, og hun taler på engelsk og siger, at hendes computer kan ikke starte, og hun kan ikke finde control-knappen og diverse andre ting. Hun holder den her sælger, hun har i røret, hen i meget, meget lang tid. Det er en fantastisk historie. Der er bare en detalje. Når Tove taler i det her indslag, så er der ingen telefonsælger i den anden ende af røret, selvom det ser sådan ud i indslaget. Det har skabt en vis debat blandt tv-journalister. Nogle kritiserer DR for at lave skuespil ud af virkeligheden, at den slags rekonstruktioner skal deklareres meget tydeligt inden for journalistikken. Lasse Hørby Nielsen, velkommen til dig. Tak for det. Du er reporter på TV2, og så er du gæsteunderviser på DMJX og Askov Højskole, og du har undervist i lige præcis det her fænomen. Inden vi går over til dig, så lad os lige høre Tove Kjær Hansen forklare, hvordan indslaget egentlig blev til. Vi havde ringet til hende. Efter jeg har haft et indlæg i Vestegnen om telefonsvindlere, der ringer, så blev jeg ringet op af DR.net, som gerne ville have lov til at optage et interview med mig. Og der kom så en medarbejder derfra hjem til mig tirsdag den 20. og optog et interview. Og under interviewet, der ville hun så gerne have, at jeg illustrerede det, jeg fortalte, ved at tage telefonen og lave en rekonstruktion af de samtaler, jeg havde med dem. Og dem lavede jeg så autentisk, altså faktisk helt autentisk, for jeg kunne godt huske, hvordan samtalerne forløber, især der i starten af dem, for det var ret ens hver gang. Lasse Hørby Nielsen, du lagde mærke til indslaget om TV2, at det ikke så ud som om, at der var noget, der ikke var helt troværdigt, synes du. Hvad lagde du mærke til, da du så det? Jamen, jeg synes, det var ret tydeligt, at der ikke var en sælger i den anden ende, i og med, at man ikke hører nogen soundbites, altså nogle lydstumper, fra den her sælger i den anden ende. Så jeg synes, det er ret nemt at gennemskue, at det er et konstrueret opkald. Og så skal jeg bare lige sige, det er vigtigt for mig at sige, at det er den samme fejl, hvis du vil kalde den, det er også begået i TV2-regi. Vi har også bragt den på vores egen hjemmeside, lavet på faktisk fuldstændig samme måde, og det er jo, hvis vi skal snakke om DR's indslag, det er jo et flot æstetisk indslag. Det er et indslag, der er lavet helt uden speak, hvilket er noget, der er enormt svært at lave, og det synes jeg faktisk, journalisten formår at komme om rigtig, rigtig fint. Men jeg synes jo, det er problematisk, at man mangler det her visuelle bevis. Altså, der mangler jo simpelthen en dokumentation for, at hun rent faktisk får opkald. Og jeg er enig med dig, når du siger, at det er en fantastisk historie. Jeg synes selv, Tove er en helt vildt skøn dame. Men i virkeligheden kan vi jo være udsat for, at det er en røverhistorie, hun finder på. Altså, vi ved det jo rent faktisk ikke. Vi har ikke andet end hendes ord for det. Der er ikke noget dokumentation, og løsningen kunne have været, altså hvis jeg skulle have lavet det her indslag, så tror jeg, jeg ville have ventet lidt og måske bedt hende om selv at optage det med sin mobiltelefon, når hun fik et opkald, hvis hun havde sådan en, eller givet hende et lille håndkamera, så hun selv kunne have optaget opkaldet. På den måde har man fået noget autentisk og et rigtigt opkald, og så kan det godt være, at det ikke havde været lige så flotte billeder og været lige så æstetisk flot indslag, men så har det været virkelighed, og så havde det haft meget mere nerve. Men nu siger Tove jo, hun rekonstruerer det her. Det er noget, hun har gjort mange gange, og det foregår ligesom det foregår, når hun har en telefonsvindler i røret. Altså, er det ikke ligegyldigt, at man rekonstruerer det her, eller han opfører det, i stedet for at afspille det? Nej, det er det ikke. Det synes jeg ikke, det er, fordi det handler om troværdighed. Det handler om tv-nyhedsjournalisters troværdighed. Og hvis seerne ikke kan være sikre på, at det er virkelighed, det de ser, så kan det være næsten lige meget, hvad det er, vi laver. Fordi vi er simpelthen nødt til at have
den her grundlæggende tro fra tv-serierne på, at de tror på, at det vi viser dem, er så tæt på virkeligheden som overhovedet muligt. Selvfølgelig kan man ikke undgå en gang, hvem man skal lave nogle rekonstruktioner til billedfattige historier, eller historier inden for Christiansborg, ser du også tit en politiker sidder og bladrer i papirer, og havde den politiker nu bladret i papirer, hvis ikke tv havde været på besøg lige den dag, der. Det er jo svært at spekulere i. Altså, men der kan være nogle gråzoner, men jeg synes, det bliver problematisk, når man simpelthen ikke, måske som seer, kan gennemskue, om det er virkelighed, det man sidder og ser på. Så skal det varedeklareres. Så skal man sige helt tydeligt, det her det er en rekonstruktion. Vi har bedt Tove om at illustrere, hvordan hun laver et opkald. Og jeg ser bare ikke, hverken på TV2's udgave af indslaget, eller DR's udgave af indslaget, ser jeg ikke den her deklaration af, at det er en rekonstruktion. Men det, jeg skriver allernederst i deres artikel på hjemmesiden, at her viser Tove, hvordan hun gør. Det er ikke nok. Jamen, det må så være op til den enkelte seer at vurdere, om det er nok for dem. Altså, hverken for mig er det ikke nok, og det er det her jo heller ikke på TV2, hvor jeg, så vidt jeg husker, slet ikke ser nogen deklaration. Lad os lige træde et skridt tilbage, og tage det sådan lidt mere generelle blik på det her. Du har lagt mærke til det her, du har set en udvikling i det her med, hvad skal man sige, det iscenesatte tv-indslag inden for nyhedsgenren. Hvordan har du oplevet den her udvikling? Jamen, nu har jeg lavet tv i 10 år og underviser som sagt i det, og da jeg startede her for 10 år siden, der oplevede jeg, at der var sådan en afsmitning fra amerikansk tv. Da TV2 startede i 88 og op igennem 90'erne, var der mange amerikanske fotografer, der var i Danmark for at lære danske tv-fotografer og tv-journalister at lave tv. Og mange af dem havde sådan en helt poetansk måde tilgang til det, at man overhovedet ikke måtte instruere kilder. Altså man måtte ikke engang sige til dem, tag lige en drik af din kaffekop, eller vend lige avisen. Fordi det, der sker sådan rent teknisk i optagelsen, når man beder folk om at gøre noget, så forventer de også næste gang, de skal gøre noget, at få en instruktion på, hvornår og hvad de skal gøre. Og på den måde så ødelægger man alt det virkelige i optagelsen. Forskellen, eller man kan sige, definitionen for mig er, at det der er okay, det er, hvis man siger til en kilde, hvad har du lavet, hvis jeg ikke var her? Jeg har nok lavet en kop kaffe. Så lav en kop kaffe. Det er okay, så kan man godt fotografere det. Men problemet bliver, hvis man går ind og siger, nu løfter du kaffekoppen, eller tryk på knappen, nu så fotograferer jeg. Så er man inde og konstruerer helt vildt, og så skaber man simpelthen skuespillere. Og jeg synes, jeg ser alt for mange skuespillere i vores nyhedsudsendelser. Jeg synes, det er en stigende tendens. Og jeg ved ikke helt, hvorfor den kommer, men jeg kan have en teori om, og det er bare noget, der står for min helt egen regning, at der er en vis afsmitning fra reality-genren, hvor man jo ikke er i tvivl om, at det er dybt konstrueret virkelighed. Og mange, hvis jeg bare skal sige, mange tv-fotografer arbejder både i produktionsselskaber, hvor de laver reality, og de arbejder også i nyhedsudsendelser, og måske er der en afsmitning der. Ja, Lasse Hørby, tak for det. Christian Lindhardt, chef på DR.dk, velkommen til dig. Tak. Er du enig i sådan, den konkrete kritik af, at det burde være deklareret klarere, at der var tale om en rekonstruktion her i det her indslag?